Ja. God aften og godt nytår til jer alle sammen, og velkommen til Trykkefrihedsselskabets første møde her i 2019. Det er dejligt at se så mange, og vi har også folk på venteliste, så det er virkelig et tilløbsstykke. Og velkommen ikke mindst til Michael Hjalving og Jesper Støvring, vores gæster. Og vi glæder os meget til at høre, hvad I har at sige, og vi glæder os til, at I skulle komme. Og omdrejningspunktet for aftenens møde, det er Hjalving og Støvrings nye bog, denne her, Danmark under angreb, kulturkritiske udvekslinger. Det er en samtalebog, hvor Støvring og Hjalving udveksler synspunkter og af kulturkritisk art om vores samfund, vores samtid og de strømninger, der præger den. Og uden at vi foregribe det oplæg, som nu kommer, så tror jeg godt, man kan sige ganske roligt, at det er et ordentligt slag i bollevejen til, til den befolkningsudveksling, eller hvad det er, udveksling, udskiftning, befolkningsudskiftning, som vi står midt i. Og ikke mindst til den manglende stamina, som danskerne udviser, når det gælder om at forsvare egen kultur og egen national egenart. Men I kommer omkring mange ting. Cykling, folkeskolen, EU, længsten mod at bo på landet, kontra livet i storbyen, og så ikke mindst ytringsfriheden. Det er vi jo glade for i Trykkefrihedsselskabet, og jeg vil heller ikke undlade at bemærke, at vi har i hvert fald bemærket og er svært tilfredse med, at Trykkefrihedsselskabet bliver så positivt omtalt i jeres bog. Jeg har været stor fornøjelse selv læst bogen. Den er god at blive klog af, og for sådan nogen som mig er den også rigtig god at blive bekræftet i. Jeg er på lange stræk jo selv meget enig i jeres betragtninger, og synes, den er rigtig god. Og derfor så vil jeg også lige sige, at de af jer, som ikke har læst den, I bør gøre det, og jeg ved, at Støvring og Hjalving faktisk har et antal med, som kan erhverves her i aften for 260 kroner. Det må I dog vente med til pausen. I kan også få forfatterne til at signere bogen i pausen. Men inden vi kommer så langt, så skal jeg lige komme med et par praktiske bemærkninger om, hvordan aftenen ellers vil forløbe. Lige om lidt, så giver jeg ordet til Michael Hjalving og Kasper Støvring. Og så taler vi i sådan cirka 45 minutter, plus minus. Og derefter er der så pause, cirka 20 minutter, hvor I kan få en kop kaffe og en småkage, og I kan også købe et glas vin eller en øl eller vand. Og så kan I som sagt få den signeret. Og efter pausen, som tager cirka 20 minutter, så mødes vi her igen, og så er der mulighed for at stille spørgsmål og komme med kommentarer. Og vi slutter mødet cirka 21.30. Det var indgangsbønnen. Så vil jeg give ordet og gulvet til Kasper Støvring og Michael Hjalving. Værsgo. Tusind tak, og tak for det flotte fremmøde. Det er skønt at se så mange vinterfriske mennesker en aften, hvor Danmark spiller mod Chile. Det er sindssygt rimelig kan. Det var skønt, at I sprang kamp over og mødte op her og få en pep talk. Vi skal på forhånd lave en disclaimer, der hedder, at det er jo en slags bekræftelsesbog. Vi er jo, og det ved I godt, og det er måske ikke derfor I er kommet, overraskende, eller måske ikke så overraskende enige om mange af de ting, der bliver lagt frem i bogen. Det har vi ligesom valgt at sige, okay, det er præmissen for bogen. Vi prøver så at kvalificere vores enighed. Tit så laver man bøger, det er man blå, og alle debatter i tv og radio, det er en blå og en rød, så står de og kæfter op, og så er der ikke nogen, der bliver klogere. Meget tit i hvert fald. Nogle gange er det sjovt, det ved jeg godt. Jeg ved ikke, hvor sjov vores bog, den er skrevet på en dyster baggrund, men jeg har selv taget mig selv i at kugle en gang imellem, nu hvor jeg genlæser den, for jeg synes egentlig, den er det er meget sjovt. Egentlig ikke så ufrivilligt, men forhåbentlig ganske bevidst. Livet, det leves forlands, men det forstås baglands, sagde en af Købstadens store genier, Søren Kierkegaard. Og det er egentlig også, kan man sige, et baggrundstæppe for vores bog her, for vores diskussion. Kasper og jeg har kendt hinanden de sidste 15, 16, 17 år, så det er ikke et nyt venskab. Det er heller ikke en ny enighed. Vi har været uenige, pletvis uenige i løbet af den der periode, det skal vi vende tilbage til. Men det der med at forstå tingene baglæns, det betyder også, at man nogle gange må revidere sine synspunkter. Man har synspunkter i øjeblikket,
men man forstår måske først problematikken eller svaret eller egentlig forhold i sværindustrien med en vis distance. Det er ligesom det menneskelige lod, at vi kan sgu ikke forstå det hele, mens det foregår. Tømmermændene kommer som regel dagen derpå. Og i det her citat fra Kierkegaard, der ligger også en blottelse, og det har egentlig været tanken ganske 68-agtigt, at vi gerne vil bekende vores synder og vise vores blottelse og vise, at vi synes, vi har taget fejl i nogle synspunkter og nogle vurderinger af storpolitik, også af indrigspolitik. Vi har taget, vi synes selv, at vi er modet, og vi er blevet klogere, som tiden er gået. Men vi indrømmer blankt, at en gang, der var vi meget mere liberale, end vi er i dag. Og det er, håber vi, er noget, som ganske mange, ikke kun i vores egen generation, jeg er fra 68, Kasper, du er fra 73, så kan I selv regne efter. Vi fødte den samme dag, 1. oktober, med 5 års mellemrum. Det er ikke kun for vores egen generation, også for ganske mange andre mennesker, som har levet i perioden efter murens fald, altså i 90'erne, i den store parentetiske periode, som efterhånden synger på sidste vers. Den liberale periode. Vi påstår jo altså i vores bog, at vi nu er trådt ind i en postliberal, altså en efterliberal periode, og det sætter vi som en også et årstal på 9/11, 9/11/2001, der krakelerede, kan man sige, den liberale, unipolære verdensorden, hvor USA ikke længere stod uantastet på hovedet. Det er en længere snak, men jeg tror, Kasper, vi skal begynde lidt med det personlige, fordi så kan I måske også bedre forstå, hvad det er, der er sket for os, og hvorfor vi synes, det var nødvendigt at lave den her bog. Hvorfor vi synes, det var nødvendigt at lave vores blokkelse. Da jeg mødte Kasper, der skete det i avisen, forstået på den måde, at han skrev noget rigtig irriterende i Jyllandsposten, tror jeg nok, det var. Det også var det Berlingske. En af de to i hvert fald. Mens jeg var ansat for Brian Mikkelsen, som hans taleskriver og deludvikler, hvad man skal kalde det, det må I gerne grine i dag, det gør jeg simpelthen også selv en gang imellem. Men det var mig, der var inde i Brian Mikkelsen. Altså, metaforisk, ikke? Det var faktisk ret sjovt, altså, fordi det var et maskinrum. Jeg ved ikke, om I kan huske, at Anders Fogh var lige kommet til magten, og Brian Mikkelsen, han væltede nærmest ind over dørtrin ind til kulturministeren, og så var han kulturminister. Der var ikke nogen, der havde, han var en kulturelt funderet person, det var han heller ikke, men han var meget god til at lade sig. Og i virkeligheden var det måske så vigtigt at være kulturelt funderet i den situation, for det, jeg skulle gøre, det var faktisk at meje ud. Altså, det var en foderkabel eller en ladekabel, der var brug for på det tidspunkt. Og så kom kulturkampen med alt det, som I sikkert godt kan huske. Jeg var jo en slags liberal, også på det sene tidspunkt. Altså, der skriver vi jo 2001-2002. Nu sagde jeg godt, den liberale periode skrider og kommer sådan ikonisk i fald i 2001, den 9. september. Regeringen kommer til ganske kort efter. Og jeg var liberal, det var Brian Mikkelsen jo også. Det var alle i det konservative Folkeparti. Det var alle i dansk politik. Måske på en undtagelse af et enkelt parti, som ikke helt havde fundet sine fødder endnu. Der var ikke nogen konservative dengang. Alle var liberale. Vi levede den liberale verdensorden. Historien var afsluttet af det der. Og så skriver Kasper, det passer ikke. Det passer ikke, hvad I siger. I er ikke konservative. I skal fandme tage sammen. Og hvad er det for noget juks, I kommer med? Og Brian, han siger, ham der Kasper Søvring. Nej, han hedder Støvring. Støvring, nej, Støvring for fanden. Altså, Brian var meget hurtig på aftræk og meget tit. Og han havde også svært ved at lære navne uden ad. Det ligger man blevet bedre til. Han er jo en meget sød fyr, det er slet ikke det. Men han var rigtig irriteret på dig, og så blev det min opgave at få lukket Støvringen ned. Altså, det er jo det, man har sådan nogle taleskriver og smørkage til, at få den jordet og få den talt væk, så man kan komme videre til næste spørgsmål på dagsordenen. Men det, der var så befriende og stærkt ved Støvringen, det var jo, at han blev bare ved. Det er i sin ting. Så vores venskab startede, kan man sige, som en slags professionel fjendskab. Og da vi så kunne mærke, at hold kæft, han bombarderer os med argumenter, og vi har ikke svar på rede hånd, og måske er vi slet ikke så konservative, som det parti, Brian kalder sig. Måske er det bare nominelt konservativt, såkaldt konservativt. Måske er vi liberale, ligesom alle de andre. Måske skulle vi se at blive konservative, når vi nu kalder os konservative. Det var det, du mindede os om dengang. Og så inviterede vi dig ind, det kan du selvfølgelig også godt huske, i en lille antologi, som vi kaldte for den konservative årstid.
Det var meget snedigt, synes vi, fordi hvis vi kunne kalde det for den konservative årstid, så er det jo noget, der går over i det hele. Ja, meget. Altså, det må jeg lige. Jeg synes, jeg skulle egentlig bare meget godt fundet på. Jeg ved ikke, om der er nogen, der opdagede det. Fordi jeg havde spekuleret meget over det der. Det skulle det hedde, og Brian var ikke helt sikker på, om det var altså, catchy nok. Men det kom til at hedde, og der blev placeret, det kan du huske det, allerbærst i antologien. Det var også sådan lige den her. Men du blev ved, Kasper. Og det kan være, at jeg skal give ordet til dig nu, så fordi jeg ikke, du kan huske, hvad det er, du slog på dengang. Jo, men altså, jeg kan og hvorfor det var så vigtigt at minde os andre om, at vi var liberale. Ja. Altså, jeg husker det jo som, og det har sikkert været blandt dit snedige trick, Michael, at du fik mig med i den der antologi, fordi det er jo en af de bedste måder at få folk til at og klap i her og ved at rose dem og anerkende dem og give dem masser af taletid og fin antologi udgivet af selveste kulturministeren og sammen med nogle rigtig dygtige folk, så jeg var faktisk beæret, så derfor har jeg overhovedet ikke kunne huske, at jeg var placeret sidst i den bog. Jeg var bare stolt over det og glad for, at jeg kunne få lov til at være med i sådan en antologi, men du har jo ret i, at jeg tag jo ikke, og alle de andre, der var med i den, i hvert fald de fleste af dem, tag jo heller ikke svært imod, så fik vi nok mere og mere male, som jo også hænger sammen med den tid, vi var på vej ind i. Fordi hvis nu, at jeg sådan i tilbageblikket skal se på, hvor det var, jeg kom fra, altså 90'erne, jeg er født i 73, jeg er lige lidt yngre end dig. Det betød, at da jeg fik min, skal vi sige, politiske modning, eller det, der skulle burde have været en politisk modning. Altså da jeg i 90'erne, da jeg var i 20'erne, så kunne jeg ikke komme til modning af årsager, der lå i tidsånden. Fordi 90'erne var en mærkelig parentes i verdenshistorien, faktisk. Det var jo en tid uden fjender, uden problemer. Vi havde overvundet kommunismen og stod tilbage som den unipolære magt. Globale magt, og Fukuyama havde held med at udbrede sin tese om historiens afslutning, og alle andre skulle bare lige blive liberaldemokrater, ligesom også i Vesten. Det var et spørgsmål om tid. Der var ingen integrationsproblemer. Jeg kendte ikke til dem. Det var der masser ude i ghettoområdet. Det kendte jeg ikke noget til overhovedet. Jeg kan huske, at jeg skrev harmdirrende læsebrev imod Mogens Glistrup og Trivselspartiet. Et trivselshelvede kaldte jeg den vision om et Danmark, som Mogens Glistrup forfattede. Altså en total umoden politisk opsvand, som jo havde at gøre med, at det var meget, meget let at være liberal. Det vil sige, for mit vedkommende, meget let at være apolitisk. Jeg havde fuld gang med min litterære studie, og det skænkede slet ikke det politiske en tanke. Og liberal er jo så noget, man kan være, når der ikke er store problemer, når der ikke er eksistentielle problemer. Nu taler jeg om eksistentielle problemer på et samfundsmæssigt niveau, et kollektivt niveau. Fordi sådan var opfattelsen faktisk af fællesskab. Denne mærkelige parentes i verdenshistorien, denne anomali i verdenshistorien, hvor man ikke har fjender. Jeg tror, man kan bruge to billeder. Jeg har i hvert fald selv brugt to billeder i min bog for at illustrere, hvordan jeg selv, og vi kan abonnere også på den samme tanke, hvordan jeg kom fra en liberal position til en konservativ position. De to billeder, det er jo på den ene side billedet er den lysende stad for enden af historien, og det andet billede, det er billedet af det skrøbelige ly for natten i vildmarken. Altså, da kommunismen brød sammen, de liberale demokrati havde trumfet, triumferet efter murens fald, så var det jo Fukuyamas tese af vand, og det er altså forestillingen om, at historien skrider frem som sådan en ret opadgående lineær udvikling frem mod liberal demokrati, som stråler for enden af historien som en lysende stad. Det er jo Bibels billede. Og det siger noget om den voldsomme metaforiske kraft, der er i den liberale forståelse af, hvordan udviklingen skrider frem. Paradis på jorden, kunne man måske sige. Det er liberale demokrati. Det er en universal historie, som forløber sådan, og som alle kulturer vil forløbe. Det er bare et spørgsmål om tid, før de når herop. Man kan sige, at Somalia er helt hernede. Der er måske 500 år, inden de når derop. De skal nok nå derop. Egypten 30 år, Syrien 10 år, og så videre og så videre. Sådan tænkte man faktisk historien. Og langt op i nullerne abonnerede Søren Pind på den samme
tankegang. Han var meget betegnet udviklingsminister. Og der, det er den liberale tankegang. Hvorimod, at, som jeg også selv har abonneret på, hvorimod den anden forestilling, det er jo sådan en konservativ tanke, som slet ikke har den her lineære model, slet ikke tænker universalt historisk, men forestiller sig historien som gående mere sådan i cyklisk karakter, altså nationer og kulturer opstår på et tidspunkt, modnes, visner, og så kan de enten revitalisere sig og vokse op igen, eller de kan så at sige døde ud i historiens malstrøm og forsvinde. Det er et helt andet billede af, hvad en civilisation er. En civilisation er ikke den lysende stad for en historie. En civilisation er noget meget mere skrøb, meget mere sårbar, nemlig den her, det her ly for natten, som vi møjsommeligt bygger op ude i vildmarken. Det er en rigtig historie, der Toynbee, som udvikler det her billede af, hvad en civilisation er. Det er den konservative forståelse, fordi det her ly for natten, vi siger jo en ting. For det første, det er skrøbeligt, det er menneskeskabt, og det kan meget let gå i stykker igen. Det er i natten, det vil sige, det er uden klare orienteringspunkter. Vi kan ikke universalt historisk overskue hele verden. Og så er det ude i vildmarken, det vil sige, det er der, hvor fjenderne står og kigger på os, og måske venter på at overfalde os. Og derfor får 9-11 betydning. Fordi 9-11 har betydning i den forstand, det er der, vi opdager, at der er fjender. Det er der, begivenheden som politisk faktor får betydning. Fordi det er begivenheder, der ændrer verden. Det er ikke vores palaver, vores snak. Den er vigtig nok, fordi vi skal også kunne fortolke begivenhederne. Det er begivenheder, der ændrer verden. Og 9-11 var det første begivenhed, som så at sige, at jeg bruger i bogen det her billede af, at for det meste af tiden, så lever de fleste mennesker bag et forhæng. På den ene side af et forhæng, og på den anden side af det her forhæng, der gemmer der sig, så at sige, det allerhelligste sandheden om, hvordan verden er. Men langt de fleste står bag forhænger og kan ikke se ind i det allerhelligste. Men nogle gange sker der så det, at begivenhederne kan så at sige flænge det her forhæng, eller hvis man er heldig, rive det til side, sådan at man kan se ind i de allerhelligste. Man kender den her, det her billede, den her forestilling fra forskellige templer og så videre. Og det er det, begivenheden gør. Den flænger sløret, så man kan se, hvordan virkeligheden ser ud. 9-11 var det første. Tæppet blev måske trukket til side en overgang, så vi kunne se, hvordan verden ser ud. Den farlige verden, fyldt med fjender. Så blev det måske trukket for igen, men så kom Mohammed-krisen. Den anden store begivenhed. Og efterfølgende er der kommet en lang række begivenheder. Man kan måske sige, at indvandringskrisen med masseindvandring 2015 hører med til de her epokegørende begivenheder, som gør, at folk kan se, vi lever ikke længere i den her besynderlige, harmoniske, 90'er-agtige, liberale forestilling om en verden uden fjender. Vi lever i en civilisation, som er udsat, som er sårbar, som er skabt af nogle mennesker på et bestemt tidspunkt, og som igen i historien vil bryde sammen. Men som vi kan revitalisere, selvom den er så at sige i forfald, så kan vi revitalisere den og håbe på, at vi kan bygge civilisationen op igen. Det er jo lærestykket, som vi også diskuterede i midten af 0'erne, starten af 0'erne, du som medarbejder i Kulturministeriet, og jeg som, ja, litterat, fri ånd, Freja Geist, du blev så også en fri ånd senere, og så talte vi jo faktisk om de samme ting på måske hver sin måde. Vi kan jeg har forskellige temperamenter også, når man skriver. Men det er jo sådan set, synes jeg bare en god idé, en god ting også, at bidrage til, at bogen har den her spændstighed, som vi selv synes, den har, vi taler på forskellige vis. Men det var faktisk den erfaring, som jeg vil sige, forenede os åndeligt, og som jo også gjorde, at vi kom fra en, jeg kom fra en mere, skal vi sige, venstreorienteret liberal position, du kom fra en mere højreorienteret liberal position, men jo, vores konservative erfaringer blev dannet i kraft af erfaring af sløret, der bliver revet i tu. Og så er der jo, man siger, et efterspil, eller vi kan få et billede en lille smule længere mere ud, så flere måske kan stige på, for det handler jo ikke kun om, man siger, konflikten mellem den islamiske del af verden, den islamiske idétradition og så den vestlige. Der er jo også andre fjender, kan man sige, eller andre
magter derude, poler, som trækker verden i en alt andet en liberal retning. Vi kan nævne Kina. Det er noget, som vi kommer til at høre meget mere til, og som vores børn får et mere fortroligt forhold til, end vi andre har det. Man kan nævne altså, den arabiske verden. Tættere på har vi Tyrkiet, som bevæger sig væk fra den moderne kemalistiske tradition, der går 100 år tilbage cirka, og som i højere og højere grad vender sig mod en mere islamisk identitet, islamiske love og islamiske vaner osv. ved hjælp af den nuværende præsident, som formentlig vil blive efterfulgt af en, som er mindst lige så islamisk, hvis ellers de fortsætter den retning. Der er andre poler, hvis du vil have skudt mere ind der for at folde fjende, det ydre fjendebillede ud, inden vi går videre. Det er jo noget, der bliver diskuteret, og den offentlige debat har været født af de her tanker igennem et stykke tid. Jeg har selv skrevet en bog, der er indsyn med fremtiden, som kom lige et par måneder inden den her bog, hvor jeg udvikler den samme tanke. Men det, der er vigtigt i den her forståelse, er, at Vesten, så at sige, ikke længere er hegemonen. Det er ikke det her unipolære verden. Vesten er blevet, har fået en langt mere begrænset plads i en verdensorden, hvor de andre kulturer og civilisationer vender sig frem. Det, der er afgørende her, i hvert fald det, som gjorde, at jeg begyndte at tænke de her baner, det var, vi har jo altid hørt om den her universalisme som det eneste rigtige, den eneste rigtige måde at tænke på. Alle de andre ønsker at blive ligesom os. Hvis man tænker på den måde, så er det livsfarligt for den partikulære civilisation og kultur, vi selv tilhører, nemlig Vesten. For Vesten er ikke universel. Vesten er partikulær. De andre ønsker ikke at blive som os. De ønsker måske ikke at bekæmpe os. Hvis man tænker universalistisk, så åbner man også op for masseindvandring. Fordi, som man sagde i 80'erne og 90'erne, de bliver jo som os. Det er bare et spørgsmål om tid. Fordi vi har de værdier, alle andre efterstræber. Det var faktisk gennem min kritik af universalisme, at jeg begyndte at interessere mig for alvor for, hvordan verdensordenen ser ud. Fordi vi bedre ødelægger os selv med den her forbandede universalisme. Vi forstår ikke, at vi er noget særligt, noget begrænset. Vi har en helt unik kulturarv, som ikke findes andre steder, og som størstedelen af de ikke-vestlige, der kommer til Vesten, ikke ønsker at være en del af. Det er jeg sikker på, at alle her i salen er udmærket klar over de mange undersøgelser, værdiundersøgelser om for eksempel muslimers værdier, peger hen mod hvilket fra 2015, som selvfølgelig den allervigtigste undersøgelse, hvilket spurgte i 2015 herboende danske muslimer. Og med række spørgsmål, der viste sig, at 75% af muslimerne mener, at Koranen skal følges ubetænkt. Og det tal er sjovt nok steget. 2006, hvor det kun var 62%, der mente det. Det til 75, eller også var 77%. Kun ja. Så udviklingen går altså en anden vej. De ikke-vestlige bliver ikke en del af Vesten. Tværtimod. Men Kasper, det er noget paradoxalt det her også, fordi du har den der universalisme, som er banket af sted siden 1989, siden murens fald og alt det der, og Sovjetunionens opløsning. Det har du på den ene side. Den har været så kolossalt altså attraktiv og som en rockstjernekoncert, som et religiøst billede, som du beskrev det før, altså den der by op på toppen af bakken, som alle stræbte efter at være. Den har været så dominerende, at vi slet ikke engang rigtig så den. Altså det første trin var ligesom at frigøre sig fra den. Altså tage en vaccine eller en antidepressiv, altså noget kemikalie, så man kom ud af den der vildelse på en eller anden måde. Men samtidig med, at den har været så stærk, Kasper, den der universalisme, så har den jo svækket os på en eller anden måde indefra. Og det har jeg endnu ikke rigtig forstået, hvordan de to ting kan arbejde sammen. Nej. Vi tror ikke længere på det, der har gjort Europa til Europa i moderne forstand. Vi tror ikke rigtig på vores videnskab, vi tror ikke rigtig på vores opdagelser, vi tror ikke rigtig på vores kulturelle frembringelser, vores kunst og vores... Den er skabt af hvide mennesker, den er skabt af kolonisatorer, af undertrykkere, af racister, af sexister, og vi kan ikke lide at tage en åbenfri debat, fordi så bliver vi krænket, vi må ikke længere leve op til, kan man sige, den universelle ytringsfrihed, som egentlig ligger indbygget i hele vores fortælling. Hvordan kan det være, at vi har haft så travlt med at tro, at alle andre
stræbe efter de samme idealer som os, samtidig med, at vi er blevet svækket, familierne er blevet svækket, nationerne er blevet svækket, alt muligt, skolerne, alt muligt er blevet svækket. Hvordan hænger det sammen? Det er, vi kan godt prøve at give nogle forklaringer, vi forsøger også på, men det er i bund og grund efter rationalisering, fordi det er egentlig gådefuldt, når man tænker efter. På den ene side, det her overmod i forhold til, at vi kan omskabe andre fremmede kulturer i vores eget billede og gøre irakerne liberalt demokratiske. Der er ingen grænser for, hvad vi kan udadtil. Det her overmod, det bliver så ledsaget af defaitisme. Mangel på tiltro til, at vi kan opretholde vores kultur indadtil. Det er jo et mærkeligt paradoks, som siger noget om, hvor dybt svækket vi faktisk er i vores selvtid og i vores identitet som folk, som kultur, som civilisation. Jeg tror, hvis man skal lede efter en forklaring, så kan man jo slå op i psykologiens ABC, og så på de første sider, der kan man læse om et begreb, der hedder projektion, som handler om, at man tillægger andre ens egne egenskaber. Når jeg ser på den anden, eller det fremmede, så ser jeg i virkeligheden kun mig selv. Jeg projicerer, udlægger mig selv over i den fremmede. Mit billede, som jeg bruger for det her, er, at de fleste i Vesten, de går rundt i sådan et gigantisk spejlkabinet. Et spejlkabinet, hvor de farer vildt i spejlbilleder af sig selv. De ser kun sig selv, når de ser på andre. Ser de sig selv, når de ser de arabiske forår. Så ser de folk på Facebook, der bruger Twitter, og nogle af dem taler måske lidt engelsk. Nå! Jamen, så går de jo oprør, fordi de gerne vil være liberale demokrater, ligesom os i Vesten. Selvfølgelig, arabiske forår er fantastisk. Når vi ser folk gå rundt med tørklæder herhjemme, så er det bare 30 gram stoffer. Det har vi også selv brugt tørklæder en gang. Og i øvrigt, så er det bare kvindens egen selvrealisering. Vi har, nu taler jeg vidt som kollektivt, ikke fordi jeg selv specielt meget abonnerer på den tanke, men det er som om, vi kun har adgang til det liberale sprog, når vi står ansigt til ansigt med det, som er illiberalt, fuldstændig anderledes. Vi kalder det selvrealisering. Ikke? Vi kalder det kvindens frigørelsesprojekt, når det i virkeligheden handler om underkastelse under guden. Så jo, det er det, det handler om. Men det kan vi ikke se, fordi vi er inde i spejlkabinettet, og der har vi forvildet os ind. Det er en slags narcissisme, vil man sige, hvis man har undskyld for at bruge psykologien. Det er ikke ondt. Man kan også se det på den måde, at vil du sige noget? Nej, du skal spille dig, fordi jeg tager ordet det til sammen. Men jeg vil sige, at det er fandme trist. Altså, vi er over i psykologiens ABC, vi snakker positioner, narcissisme. Altså, hvor er byggeligheden henne? Kan du sige noget om det? Ikke lige nu. Det gemmer den. Men jeg vil faktisk godt lige sige noget om det her med det gådefulde. Fordi det er jo som om, vi ikke har fundet den sorte boks. Altså, det her foregår år efter år. Stadig mere indvandring, stadig mere islamisering. Vores byer bliver uigenkaldeligt, totalt omkalfatret med koranklodser i gaderne, som man kalder det. Militær bevogtning i gaderne. Det er jo fuldstændig vildt. Hvis der er nogen, der har sagt det 5 år siden, så er de skrædder deres røv i laser. De har hørt det. Hvorfor foregår det? Det er svært at sige, men jeg tror, man skal tænke på, at vi har så at sige mistet det, som jeg kalder den tragiske sans. Vi har mistet sansen for at give goder, som har taget rigtig mange år, krævet møjsomt tid, og som er forbundet med risici at bygge op, de kan lynhurtigt gå tabt igen. Den sans, den tragiske sans på samfundsplan, den har vi mistet, fordi vi har levet for mageligt, for fredeligt. Måske der er 90'er erfaringen, som har ødelagt os oven i hovedet, universalismen. Sådan at vi ikke længere forstår, at vi faktisk risikerer at miste det, som måske er allervigtigste for os, nemlig vores kultur, vores forståelse som folk. Den tragiske sans, ikke på personlig plan, fordi oplever folk det tragiske, men så på samfundsplan. Altså når frihedskæmperne gav deres liv i kampen mod nazismen, så var der ikke tale om noget tragisk egentlig forstand. Det var ikke en tragisk hændelse. Det var en heroisk hændelse. Det er det heroiske. I dag er der stort set kun tragedie på tragedie. Vi mister og mister og mister og mister. Og der er ingen ende på det,
fordi vi så at sige har mistet den her transcendensen for, at vi er forgængelige, vi er endelige, og vi eksisterer kun som kultur og civilisation, hvis vi træder i karakter og vil kæmpe for at være sammen. Man kan jo man kan sige det, altså i stedet for tragedien og den der livsindstilling, du beskriver der, der har vi fået fatalisme. Og det skiller jo altså i udtalt grad i forhold til masseindvandringen fra den muslimske verden, altså den muslimske indvandring. Vi taler egentlig ikke særlig meget om indvandring fra Singapore eller Vietnam eller andre rare steder. Vi taler om den adresserede muslimske indvandring. Vi taler ikke engang om den ikke-vestlige, det kan man jo godt gøre, men vi mener, det er partikulært den muslimske indvandring, der er problemet. Og derfor skal man sige det. Det er den muslimske indvandring, ikke indvandring som sådan. Jeg har sådan set tilhænger af indvandring mange steder fra, bare ikke fra muslimske områder, på grund af de erfaringer, vi har. Ikke fordi muslimer er onde, men på grund af de konservative erfaringer, vi har. Hvis vi spoler tiden bare en lille smule tilbage, altså 20-25 år siden tilbage, så hed det sig, og det kan I også godt huske, men nu siger jeg det alligevel, der hed det sig, at indvandring var en berigelse. En kulturberigelse. Vi fik mere lækker mad i gaderne, vi fik sjovere farver, vi fik mere kulør på tilværelsen. Det var noget, Claus Rifbjerg skrev, det var noget, alpingerne skrev. Jeg har måske også ordentligt købet selv mængde tilbage i 90'erne. Det tror jeg faktisk, jeg har. Jeg synes, det var egentlig meget fedt, hvis København også blev lidt ligesom New York eller Rom, eller Rom var jo specielt arabisk på det tidspunkt, men lidt mere fremmed. Jeg havde ikke noget begreb om det muslimske, jeg havde ikke noget begreb om det islamiske på det tidspunkt. Jeg havde ikke regnet, at jeg skulle sætte mig ned og læse Koranen. Der var ikke noget, der var mere absurd og vanvittigt. Jeg skulle sætte mig ned og læse Koranen. Hvad fanden skulle jeg gøre det for? Altså, intellektuel nysgerrighed, jo, men skulle da ikke som en alarmberedskab forstå, hvad fanden det går ud på. Det er ikke bare en religion, det er også politik. Men dengang, der hed det, at indvandringen var en berigelse, altså en kulturel berigelse. Så kom der sådan en underlig mellemperiode, vil jeg kalde det, hvor tingene begyndte at sejle lidt, og folk kunne godt se, at Claus Rifbjerg døde, og der var ting og sager, der ligesom gik op for folk. Okay, det er måske ikke bare en berigelse, men det er et ansvar. Det er et moralsk ansvar. Det er noget med menneskerettigheder, det er noget med ikke engang mangfoldighed, for det ligger mere til det første niveau. Men det er menneskerettigheder, det er tolerance, og det er et ansvar, det er moralske anliggende, etiske anliggende. Alt det der, det er forbi nu, fordi det hele ramler. Fordi, ikke bare på grund af terror, som kun, i mine øjne kun er toppen af isbjerget, men den glidende, rolige, demografiske, sociale islamisering skrider frem. Jeg vil ikke sige planlagt, jeg tror ikke, der er andre, der har planlagt det andet end nogle gale imamer, hist og pist. Men det sker ikke desto mindre. Nu er indvandringen blevet til noget helt tredje, og det er der fatalismen kommer ind. Den er blevet til skæbne. I hørte det i statsministerens nytårstale. Han konstaterer, at dengang han gik gymnasiet, tror jeg det var, der var der, korriger mig hvis jeg tager fejl, 50.000, var det ikke-vestlige borgere i Danmark, og i dag er der op imod en halv million, hvis ikke der er mere reelt. I ved statistikken slører nogle af de der ting. Det er kolossalt. Selv statsministeren kan se, det er en transformation. Demografisk transformation, som kun vil fortsætte at eskalere. Det skal jeg lige, lige ganske godt med et tal. Hvis man tjekker for Danmarks statistik og ser på befolkningstilvæksten fra 1980 til i dag, så kan man se, at indvandrere udgør 94% af tilvæksten fra 1980 til 2018. 94%, både ikke-vestlige og vestlige, men største er ikke-vestlige. Prøv lige at tænke på en demografisk forandring, det er, at danskerne selv kun repræsenterer 6% af den befolkningstilvækst. Indvandrere 94%. Det siger noget om dyrene. Det gør. Det siger noget om, hvad er for nogle store kræfter, der lurer lige under nyhederne. Men statsministeren, altså han ser godt det, han anerkender det sådan set. Og hvad siger han så? Ja, vi må tage den herfra. Fordi den er blevet til skæbne. Vi kan ikke rigtig lave om på den, fordi vi har knyttet os til en fuldstændig vanvittig udlændingepolitik, som kun bliver justeret i mine øjne lidt i detaljen på decimalen, men som stadigvæk, og det er det, der driver den, er knyttet til forestillingen om de her guddommelige konventioner, internationale konventioner, som opstod lige i ly af 2. verdenskrig, og som har en helt særlig historisk kontekst bundet til sig. Så fra at være en berigelse blev indvandringen først til et moralsk ansvar, og nu er det en skæbne, at sige,
noget, ingen kan gøre noget ved. Vi må bare tage en dag ad gangen. Og det er, synes jeg egentlig, i virkeligheden det mest uhyggelige. Altså fatalismen er for mig, det er en slags, et hvidt flag. Det er en overgivelse. Det er underkastelse. Det er at sige, okay, i sidste ende, ligesom Keynes sagde, i hvert for 100 år siden, i sidste ende, altså nationaløkonomen John Maynard Keynes sagde, i sidste ende, der skal vi alle sammen dø. På lang sigt er vi alle sammen døde. Og det er jo rigtigt. Men det er et vanvittigt synspunkt. Vi kender sikkert også algoritmen om frøen i kogekedlen. Altså forestillingen om, at man kommer en frø ned i en... Det er en kedel med vand, og så tænder man op for varmen, og så vil det her vand lige så stille blive varmet op. Og lige så langsomt blive varmet op, så at frøen aldrig nogensinde opdager, hvor varmt vandet bliver, og til sidst så koger vandet, og så dør frøen. Ikke? Det er jo, skal vi sige, det er... Det er små, altså, det er skæbnesvangre billede på den situation, som man befinder sig i, når man taler etnografi som skæbne. Altså forestillingen om, at man ikke kan gøre noget ved det her. Det er så at sige ude af vores hænder. Det beror ikke længere på politisk vilje. Som jo også er selvfølgelig noget af det, som vi gør op med i bogen. Og noget af det, der er meget interessant, hvis man studerer demografien. Pew, sikkert også mange af jer, der kender det, den amerikanske tænketank, Pew lavede en undersøgelse af befolknings... tilvæksten i Europa de næste 50 år jo altså viste, at den muslimske andel af befolkningen i Vesteuropa vil blive mere eller mindre fordoblet, hvis man bruger sådan en middle case scenario, blive fordoblet frem mod, nej det er frem mod 2050, det er ikke næste 50 år, det er frem mod 2050. Det vil altså sige, at et land som Frankrig, hvor der i dag, mener man, er omkring 8-9% muslimer, der vil være 18-19% muslimer i 2050. Der er nok mange, der siger, okay, det er ikke så mange, men er I klar over, hvor farligt det er? Ja, det er det nok. Fordi selv med 9% muslimer af befolkningsandelen frem, så har du et land i undtagelsestilstand. Et land i permanent undtagelsestilstand på grund af truslen fra islamismen. Man kalder det ikke undtagelsestilstand længere, fordi man har været så behændig, at man har indskrevet den undtagelseslov, som man havde for et par år siden, i gældende lovgivning. Men det er faktisk det samme, der kan ske. Et land i permanent undtagelsestilstand med 9% muslim. Hvordan er det så med 19-20%? Eller Sverige, hvor man taler op mod 25-30% muslimer i 2050. Det er jo igen forudsat, at man ikke har fundet den sorte boks. Og man har ikke fundet den sorte boks nogen som helst steder, men man har regnet den ud andre steder, nemlig i Østeuropa. Det udskældte, illiberale, fascistiske Østeuropa, der har man regnet ud, fordi man bygger sgu da bare grænser. Det var det, der var Orbans vendestykke. Og det er derfor, jeg altid siger noget godt om Orbán, og så bliver jeg lagt for had i de liberale medier. Det er bare at prøve at leve med. Men det var faktisk et udtryk for politisk beslutning, hvor alle andre sad og snakkede frem og tilbage i liberale Vesteuropa. Der traf man en politisk beslutning og lavede en grænse og lukkede ned. Og hvad viser Pews demografiske fremskrivninger? De viser det i år 2050, hvor der er så mellem 15-30% muslimer i Vesteuropa, så er der i Ungarn 3,4%. Og i Polen, guess what? 0,2%. Og prøv at høre her. Der er masser af fejl i Ungarn og Polen. Mange ting, som jeg ikke bryder mig om. Vi er jo også i et ytringsfrihedsselskab nu. Men det, de har fundet ud af, det er, de har ingen Bataclan. De har ingen Rotherham. De har ingen Køln. De har ingen massemord begået af islamiske terrorister. De har ingen organiseret pædofili. Af især pakistaner, og de har en masse overgreb på kvinder, som vi så nytårsaften i Køln, og som vi i øvrigt ser hele tiden herhjemme, også i det fredelige Danmark, i Sverige. Det er et helt kapitel. Mikael har skrevet en fantastisk bog om Sverige. Det har de ikke i Ungarn og Polen og Visegrad landene. Så hvis vi skal se ind i fremtiden, og det gør vi jo også i sidste halvdel af bogen, så må man bare sige, at her er pludselig et levedygtigt alternativ. I hvert fald, hvad angår de her punkter. Grænsebevogtning
opretholdelse af en homogen kristen befolkning og et opgør med, med EU og deres vanvittige flygtningekvoter. De er faktisk de steder, hvor man har levet under kommunistisk tyranni og tidligere tilbage i historien har levet under det osmanniske muslimske imperium. Så de ved godt, hvad klokken så. De har nemlig tragisk sandt. De har forstået, hvad historien har at bringe os, for den er tæt på. Vi skal måske også, nu løber tiden jo selvfølgelig, når man har det sjovt, men måske skal vi spole lidt videre i bogen også, fordi vi synes jo, vi har andet at byde på, og vi prøver jo også, selvom bogen i lignende, at vi blev udskilt for ikke at se indad, så prøver vi faktisk at se indad i den danske kultur, den nuværende, øjeblikkelige, digitale, moderne Danmark, og se, hvad er det for nogle ting, der svækker vores kulturelle modstandskraft. Hvad er det for noget, vi måske kunne gøre noget bedre, ikke mindst i forhold til vores børn og næste generation. Og det var jo noget, jeg synes var interessant at tale med dig om også, fordi vi opdagede, at vi havde flere fælles referencer, flere områder, hvor vi går ud og vegeterer i naturen, steder, asyler, områder uden politik, hvor vi selv kan vegetere og sætte grænserne, og måske endda få vores børn med. Noget af det, som har optaget mig, altså de sidste 10 år, vi har haft smartphones og iPads og alt det der, det er altså helt nøgternt at iagtage, hvad er det, der foregår? I min egen familie, i min egen omgangskreds, i de bedste familier, der ser man, at fundamentet for den der, det samvær, det fysiske, åndelige samvær, har flyttet sig helt andre steder hen. Og det er også en del af de kulturkonservative udveksler, vi har i bogen. Prøv at forholde os til, hvad fanden det er, der sker med digitaliteten. Hvad er det med skærmen? Hvorfor har den sådan en magt over os? Hvorfor render vi alle sammen rundt med sådan et spejl hernede i højre bukselomme? Ja, hvorfor kan ikke engang voksne mennesker løsrive sig fra den? Hvorfor ser man folk i biler på gaden? Hvorfor er der ikke nogen flirt tilbage? Hvorfor er alt forsvundet fra busstoppesteder og offentlig trafik? Hvorfor er der ikke nogen? Det kan godt være, at vi er blevet nogle gamle røvhuller, ikke lige flirt med os. Men det er tydeligt, synes vi alligevel, at alt det der, det er ætset væk. Og det er jo altså, her synes vi, hvor man også bør være lidt mere konservativ og lidt mindre liberal og sige, okay, i familien bør der være nogle regler for, hvordan man overhovedet lader sig distrahere af de der store. Det er en stor boks, det der. Ikke? Det er et spejl, du hiver op. Ikke? Det er sådan en slags bønnebog, sådan en modernitetens svar på bønnebogen. Ikke? At vi sidder og går der og glor ned i den, og når vi voksne ikke kan finde ud af det, så er det ikke så sært, at børnene heller ikke kan. Det er jo helt bogstaveligt et stort spejl. Det er jo et uhyggeligt billede, en uhyggelig metafor for den her tingest, vi alle sammen går rundt med. Hun har lige fået farve, fordi jeg har fået besked fra min kone. Det var så fint nok. Men det er sort, det er sort spejl. Hvorfor det? Ja, spejl, fordi vi jo egentlig på en måde bare ser os selv. Igen, projektionen. Vi ser os selv, ser og fremstiller de bedste udgaver af os selv. En illusion, vi er hyldet i. Narcissismen igen, spejlet. Men også sort, fordi det er jo også på en eller anden måde et mærkeligt nihilistisk tomrum på mange måder, afhængigheden af de her sorte spejler. Det er rigtigt, Michael siger, at vi går faktisk meget ud af at prøve at udgrænse nogle reservater, nogle tanke- og følelsesreservater, uafhængig af det politiske, hvor man eksistentielt kan være til stede, og følger jo altså her en lang god, konservativ og byggelig tradition for at finde ro og langsomhed, stillhed, måske også ensomhed i en verden, som er meget mere støjende og hurtig og så videre. Og vel at mærke upolitiske områder, fordi jeg tror, det var Chesterton, der engang sagde, at beskæftige sig med politik, det er som den syge mand, der hele tiden må beskæftige sig med sin egen afføring. Sandt! Og det er jo en beskidt affære. Politik er en beskidt affære. Men hvad ligger der i billedet? Det ligger selvfølgelig, det er, at den syge mand bliver nødt til at undersøge sin afføring for at finde ud af, hvad der er galt med ham. Er afføringen fast, eller er den lind, eller er den mørk, eller er den lys? Nej, jeg skal nok lade være med. Men altså for at finde ud af, hvordan kan vi blive rask igen? Og på samme måde, det gælder også for politik. Det er jo nogle gange det værste lort, man beskæftiger sig med.
og man bliver beskidt, og man bliver træt af det, alle de her ildelugtende problemer. Men en politiker må jo beskæftige sig med det, der er galt for at kunne gøre samfundet rask igen. Men det er saftsus, men også vigtigt, at man kan træde udenfor og finde de her reservater. Michael skriver rigtig meget om cykling. Jeg skriver om min gåture i natur, naturoplevelser som fristeder. Men også behovet for at trække sig tilbage fra, skal vi sige, modernitetens hamsterhjul. Ikke? Altså, der er over 500.000 mennesker, som er syge af stress, udbrændt, følelse af udbrændthed, depression. Det er saftsus med mange. Det er virkelig mange. Og vi har nok alle sammen haft det inde på livet, den her følelsen af at være i hamsterhjul. Det her, når man er i hamsterhjul, sådan fungerer dynamikken. Så træder du ind, og så snurrer du rundt, og så skal du snurre hurtigere, hurtigere, hurtigere. Fordi hvis du ikke gør det, så falder du ud af hamsterhjul. Det er den ene logik eller dynamik, der er i hamsterhjulet. Det andet dynamik i hamsterhjulet, det er selvfølgelig, at du kommer ingen vej. Du kører bare rundt på det samme sted. Og det synes jeg meget godt billede af hastighedssamfundet, og den udbrændthed, som mange føler, angsten for at falde ud af det her hamsterhjul, hvor vi også har en kritik af det, men også nogle modbilleder til, hvad kan man gøre for at revitaliseres eksistentielt. Det er jo ikke kun om at revitalisere vores kultur og samfund, men også at gøre det eksistentielt. Prøver at rydde en lysning i den her skov af tegn og kommunikation og snak, og hele tiden skal vi have på. Altså det var sådan, at i gamle dage, da man skulle grundlægge civilisationen, der skulle man rydde en lysning i skoven, ikke, for at bygge civilisationen op. Men i dag, der skal man faktisk rydde en lysning i civilisationens tegnskov, som jeg kalder det et sted. Det er så et billede, jeg har fra den tyske filosof, der ligger så fransk. Jeg er nødt til at sige, hvor jeg har en billede fra nogle gange. Men han siger så, at vi skal rydde en lysning i civilisationens tegnskov, træde tilbage fra de her sociale medier, digitalisering, teknologien, for at kunne komme i berøring med naturen. Både den indre natur, vores egen natur, men også den ydre natur. For naturen har jo altid været sindbillede på det sted, hvor man revitaliserer sig. Det har været et sindbillede på det romantiske, været sindbillede på det eventyrlige, det mystiske, måske også det fortryllende. Det er de ting, som vi snakker om, at vi er ved at tabe i en modernitet, som bliver mere og mere affortryllet, og som også bliver mere og mere hæslig, fordi alle skal være på og snakke, ligesom vi gør nu. Så de her tanke- og følelsesreservater af forskellige art, gør vi faktisk også en del ud af. Og det der fællesnævner, vi skal til at runde af, det er altså, det er grænserne. Altså, der skal være grænser i det private liv, ligesom der skal være grænser i det politiske. Over for naboen, der skal en stat har elementær opgave i at værne om sine grænser. Ellers er den ikke en stat, så er den et hotel. Det er noget helt andet. Hans Haugen har det her billede med, en gang var Danmark en kirke, så blev den en stat, og nu er den blevet til et hotel. Det er sådan en meget god trinsraket, synes jeg. Og han begræder udviklingen måske ikke lige så meget som Kasper og jeg. Men hotelmetaforikken er ret god, synes jeg, for det er et sted, hvor alle kan tjekke ind. De kan også tjekke ud, men læg mærke til, der er flest, der tjekker ind. I hvert fald til de fungerende hoteller, så er der andre, der tjekker ud af andre dysfunktionelle hoteller, eller moteller, eller hvad man skal kalde, Somalia, Afghanistan og sådan nogle af finansierer. Men for at runde af med det der med grænserne også i det private, så kan man måske sige det på den måde, at vi er så vant til at leve horisontale liv, altså vandrette liv, hvor vi hele tiden er i bevægelse, karrieremæssigt, seksuelt, socialt, sociale medier, digitalt, vi er hele tiden på, som Kasper siger. Og vi skal hele tiden være positive, vi skal møde udviklingen og udfordringen i en positiv ånd. Og vi skal byde ting og sager velkommen, det ligger også i det horisontale. Det vi efterlyser her i den del af bogen, det er et mere vertikalt liv, altså et oprejst liv, hvor vi siger nej til nogle ting, hvor vi forsøger at sætte grænser for eksempel brugen af mobiltelefoner, hvis man er 10 år eller 12 år, hvor vi prøver at give nogle ting videre til næste generation, som handler om at fokusere. Derfor er det godt, at der ikke kun er tværfaglighed i skolen. Det er godt at fokusere på nogle færdigheder. Fransk, tysk, det er jo forsvundet, men som matematik dog, og lidt dansk og lidt komma, det er nær sagt. Og folk ved ikke, hvad jeg snakker om. Komma, hvad for noget?
Det kunne også være Gud, for ham har vi ikke sagt en lyd om endnu. Nej. Men i det vertikale ligger selvfølgelig også muligheden for at stå til ansvar for sin Gud. Jeg er vanekristen, eller kulturkristen. Jeg kan ikke tro, men jeg vil gerne have, at Gud også kan finde plads i folks liv, i det vertikale liv, som altså konkurrerer med vores fuldstændig vilde og overdrevne horisontale liv, og har gjort det i hvert fald i 30-40 år herhjemme. Det der var grænsen for det var at runde af med det, det er jo måske også det, der tydeligst markerer en vending fra 90'er liberalismen til en, skal vi sige, mere realistisk konservativ standpunkt, hvor vi har havnet i dag. Man kan jo, det er jo meget enkelt med grænser. Hvis du åbner et lands grænser udad til, så bygger du indre grænser i stedet. Så skal du have pludselig have gated communities, eller du skal have særlige områder indhegnet, hvor kvinder og piger kan feste uden at blive udsat for masse overgreb, som man har set i Tyskland og Sverige. Ja, du skal hente og bringe dine børn hele tiden, fordi du tror, du frygter, at de ikke går frit. Så grænser er der brug for, og helst de grænser, der markerer nationalstaten. Man kan også bruge et andet billede. Du kan sige det sådan, at et hjem, der låser vi døren udadtil, sådan at de døre kan være åbne, som findes inde i hus. På en banegård, der har du døren åben udadtil, men alle må låse deres værdigenstande ind i boksen, ellers så bliver de stjålet, fordi at du ikke længere kan have tillid til de mennesker, du omgås med. Og det her med tillidskultur og sammenhængskraft er jo måske kernebegrebet i vores bog. Det er jo det, hvorom det hele kredser, før alle de andre fine værdier de kommer på spil, så skal der altså være en samhørighed, og en samhørighed, som vel og mærke er kulturel. Og det kan vi måske uddybe lidt i større rundt, når vi kommer til. Skal vi ikke til at lade?